Ræk ud til borgeren, når ulykker og katastrofer indtræffer. De kan ofte være de bedste til at hjælpe. Især når det gælder den medmenneskelige støtte, som er vigtig for at komme igennem en krise. I krisesituationer er der mange spontan frivillige borgere, som gerne vil hjælpe, men som har brug for professionelle til at anvise, hvor og hvordan de hjælper bedst. De spontan frivillige ved, at der må gøres noget. De professionelle ved, hvordan man gør det bedst. At hjælpe andre i krisesituationer er et stærkt ønske hos mange mennesker, som reagerer umiddelbart på de behov, som de ser, og de mennesker, som de møder. At de spontan frivillige har mod på at hjælpe, er vigtigere, end at de kender instrukser og regler i situationen på forhånd. At handle i den krise, man oplever, er også vigtigt for ikke at føle sig hjælpeløs. Spontan frivilliges hjælp kan betyde, at flere eller mere kan reddes, hvis de spontan frivillige guides til at hjælpe der, hvor det virkelig kan mærkes. Men det at blive guidet til at gøre noget meningsfuldt i krisen, kan i sig selv være en vigtig medmenneskelig støtte i krisen. Når branden er slukket og livet reddet, er det den medmenneskelige støtte, som handler om handlekraft, nærvær, ro, tryghed og praktisk hjælp i krisesituationen, som ofte afgør, hvor godt de ramte klarer sig gennem krisen. Her kan den spontan frivilliges hjælp gøre udslaget. Brug de spontan frivillige borgere. Det hjælper.